I den her video, der vil jeg bevise, at funktionen f(x) er lige med kvadratroden af x er differentiabel og har differentialkvotienten 1 over 2 kvadratroden af x, og x er større end 0. Ja, og så tegner jeg lige en graf her. Lige hurtigt. Og så har jeg et punkt her, som i x-aksen hedder x0, og i y-aksen hedder f af x0. Og endnu et punkt heroppe, som hedder x, og herover der hedder den f af x. Ja, så tegner jeg en tangent, der går gennem de to punkter. Ja, trin 1. Der opstiller jeg funktionen, som så hedder f af x minus f af x 0 over x minus x 0. Og her får vi så kvadratroden af x plus kvadratroden af x0 over x minus x0. I trin 2, der forlænger jeg brøken med kvadratroden af x plus kvadratroden af x0. Så det sætter jeg ind. Så hedder den, skal vi se, kvadratroden af x minus kvadratroden af x0 i parentes ganget med det her plus x0 over i parentes så skriver vi x minus x0 ganget med det her, som også står i parentes, plus kvadratroden af x0. Ja. Og det giver så kvadratroden af x i anden står uden for parentesen, ganget med kvadratroden af x0, hvor anden det står uden for parentesen også. Og det her beholder vi nede i nævneren. Og gange her x plus x0. Bum. Ja. Og kvadratroden af x i anden, det går så ud med hinanden. Så skriver vi lige en ny side her. Så der hedder den x minus x0 divideret med parentes her x minus x0 ganget med kvadratroden af x plus kvadratroden af x0. Og det kan jo så forkortes. Det kan forkortes, så x minus x0 går op i x minus x0, der står i parentesen hernede. Så den skriver vi op i tælleren. Og så har vi kvadratroden af x plus kvadratroden af x0. Det lader vi stå tilbage i nævneren. Ja. Ja. I trin 3, der tager vi grænseværdien. Så der skriver vi limit x pil x0. Og så skriver vi parentes 1 over kvadratroden af x plus kvadratroden af x0 er lige med 1 over kvadratroden af x plus kvadratroden af x0. Så der har vi bare fjernet parentesen. Og så lægger vi de to sammen.
Så det giver 1 over 2 kvadratroden af x 0. Ja. Til sidst vil jeg differentiere en funktion, der hedder fx er lige med 3x i anden plus 2 kvadratroden af x minus 1 over x. Ja. Mærke x her. Så vi sætter 2 foran funktionen her, så vi ser 2 gange 3 x, og 2 bliver fjernet, fordi at 2 minus 1, det gør bare, at x står for sig selv og ikke i anden. Plus 2 gange det differentierede af kvadratroden af x, og det differentierede af kvadratroden af x, det er 1 over 2 kvadratroden af x. Og så heroppe, der står der minus, men i stedet for siger vi plus. 1 over x bliver til 1 over x i anden. Det kan vi forkorte, så den hedder 2 gange 3, som giver 6x, plus 2, som vi ganger op i tælleren. Så den hedder 2 over 2 kvadratroden af x, plus 1 over x i anden, og 1 over x i anden, den piller vi ikke ved. Og det kan vi så forkorte en sidste gang, så den hedder 6x plus 2 over 2. 2 over 2 går ud med hinanden, så det hedder den bare 1 over kvadratroden af x plus 1 over x i anden.